Hej, hvad hedder du? Niels. Og du har lige været inde og se filmen Five Feet Apart. Hvad synes du om den? Jamen, det var da en tårveder. Den var der i... jamen, den var god. Det er godt, der bliver sat noget fokus på den her meget forfærdelige sygdom, som der ikke er så meget fokus på. Synes du, at det var sygdommen, der fyldte, eller var det det, at det var en kærlighedsfilm, som gjorde den god? Altså, jeg synes, det var en god blanding. Selvfølgelig fylder kærlighedsfilmen meget, fordi det er en kærlighedsfilm. Men man kunne godt mærke, at det var ligesom, altså, kærligheden var ligesom bundet op om den her sygdom. Så man kom ikke rigtig udenom, at den var meget relevant. Og de kommer også ind på nogle vigtige elementer. Kender du til cystisk fibrose i forvejen? Ja, jeg har en meget god veninde, som har cystisk fibrose. Og har været med på hospitalet nogle gange. Og ved også, hvad en por der og om kreoner og medicinen omkring det. Så jeg kender lidt til det. Synes du, at filmen viste et billede, som du også kender, når du kender til cystisk fibrose? Ja, som sagt, det der med porten, for eksempel, som jeg kender til, som de har heroppe for at få medicin. Og så var der også nogle af dem, der havde en longline, så vidt jeg kunne se. Jeg kan helt klart se nogle elementer. Hospitalsituationen er lidt anderledes i USA, end den er i Danmark. Så på den måde kunne jeg ikke rigtig genkende det. Men der var også lidt flere piller, end jeg er vant til med min veninde der. Men ja, der var nogle ting, der var genkendelige. Hvad tænker du? De er jo nogle unge mennesker, som på et tidspunkt lidt vælger kærligheden og trodser, at det er en meget alvorlig sygdom. Kan du forstå det? Ja, altså, det er jo helt klart ikke det kloge valg i forhold til bakterier og ja, det man nu har. Men ja, altså, kærlighed trods af mange ting jo. Så ja, det kan jeg godt forstå. Det er nok ikke det klogeste, men det giver mening. Men det afspejler måske det at være ung, og det at man indimellem trods af ting, der er fornuftigt. Ung og dum, ikke?